Rejs dem op. Giv vagt. Alle! Hej! Herre præsident, jeg melder, at vi stiller 30 mand. Ja, tak for det. Sæt ned. Godt. I er nu indkaldt til den kongelige livgarde. I er blevet iklædt, har fået jeres uniformer. Nu vil jeg forklare jer lidt om, hvad det egentlig går ud på at være tjenestegørende ved den kongelige livgarde. I er inde i 12 måneder. Alle her er frivillige. Alle har meldt sig selv. Man hævder endda, at det er et udsnit af Danmarks bedste ungdom. Og det er jo herligt. Det vil tiden jo vise. Der er mange mennesker, der tror, at livgarden, det er paradesoldater. Ja, det er vi. Og det er vi stolte af. Men, mine herrer, de første 9 måneder af den 12 måneders uddannelse, de skal have, der er det feltlivets glæder, vi kommer ud for. Og de bliver uddannet på nøjagtig lige fod som alle andre soldater her i kongeriget. Det er muligvis nok lidt hårdere. Og det er det kun af den ene årsag, at vi faktisk har 3 måneder mindre til uddannelsen, end de andre værn har. Fordi vi netop bestrider vagttjenesten ved de forskellige slotte og palæer. I bliver udsat for løbeture, forhindringsbane. I skal lære håndgemæng. I skal kunne forsvare jer selv. Det er et job, vi har. Det er et job, vi er sat til. Og det er noget, vi bare skal bestride 100%. I skal ud og skyde. Der er mange, der griner af vores forholdsvis gamle geværer. Det skal I ikke gøre. Og det vil I også se senere, når vi kommer på skydebanen. At de garantgeværer, som vi har, de faktisk er særdeles præcise. Skyder særdeles godt og er meget robuste. Så går vi lidt videre i vores egentlige kampuddannelse. Noget vi kalder funktionsuddannelse og enhedsuddannelse. Der skal I lære specifikke våbensystemer at kende. Og I skal lære at kunne arbejde sammen i grupper, i små enheder. Hjælpe hinanden hele vejen igennem. For husk, det er sidste mand, der tæller over hele linjen. Får vi ikke den sidste mand med, så virker gruppen bare ikke. Alt det skal I igennem. Enkelt, kom op og lav krogen op og dykspring. Og hurtigt væk. Kom så. Sådan en rigtig teknik ved indgangen. Og så trække. Kom så. Ja, det er godt. Hovedet ned. Hænderne ud i siden. Ja. Og hurtigt fra igen. Kom så. Fremad. Ja, kom så. Og ordentligt nedspring. Ja, det er godt. Kom så. Og så ned. Kom så. Ned på navlen. Og op over. Og ned i hullet. Geværen op stille og roligt, så det går jo indskydning. Og hæftesko til det næste. Kom så. Ja, det er godt det der. Udmærket. Og så skal vi bare de sidste 2 op af hullet også. Ja. Og sidste mand hjælper her. Kom så. Op med ham. Og fat i geværene videre til næste forhindring. Kom så. Løbe! De befinder dem i fjendtlige område her. De har været på patrulje og er blevet væk fra de øvrige i patruljen. Nu forsøger de at finde vej tilbage til deres enhed. De har ikke mere ammunition. Derfor bliver det nødt til, hvis de støder på fjendtlige patruljer, enkeltpersoner, og benytter dem af de metoder, som de har lært i håndgemængeuddannelsen. Det vil sige, bruge deres gevær som stikvåben, slagvåben, deres fældspade som slagvåben, stikvåben, eller deres bajonet, eller de bare næver, hvis man ikke har andet. Husk her, at det er overraskelsesmomentet, og det er hurtigheden og brutaliteten i angrebet, som gør udslaget på, hvem det er, der skal overleve. Om det er dem eller den fjendtlige modstander. Og ruten starter i den retning der. Først mand klar. Ha! Ah! Ah!
0. 4 minutter, der må på plads. Spørgsmål. Ryk ud. Lige for fjendtlig kampvogn. 400. Skyd. Lige for 400. Ja, mine herrer, som alle nu kan se på skuldrene, så har I jeres riksmærker. Nu er I gardere, og nu er I fuldt uddannet som soldater. Det vi i hvert fald kan give jer her. Nu er der også gået 7 måneder, lidt over endda, og nu skal vi til at starte på vores vagtuddannelse. Det jeg har valgt at lægge ud med i dag, det er en generel orientering om Fredensborg Slot og gangen i selve paraden. Så vil vi senere indøve tingene ude på vores eksercerplads. I øvrigt skal jeg da lige sige, at siden 1658 har vi bestridt denne tjeneste, og I behager at gøre det på samme værdige vis, som vi indtil nu har gjort det. Vi står nu her på pladsen, hvor vi nu skal til at indøve vagtskiftet på Fredensborg. I skal forestille jer, at de kejler, der står her, det er kæderne indgangen til den indre slotsplads. Skråt over til højre, indgangen til officerernes vagtstue, illustrerer fortovskanten, enden af den røde top. Herover ved de sten, der står på højkant, det er geværstønderne på Fredensborg, indgangen til jeres vagtstue deroppe. Er der spørgsmål til opstillingen af banen? Herligt. Tiltrædende vagt. Over som befalet. Træd an! Og vær god, Hirs. Træd an! Løb! Færdig. Tunkeleder. Efter. Hejde! Tjær! Kom, rykke, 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 flette! Bare se op til højre. Nakken tilbage. Og den ordentligt på plads. Ja, færdig. Ro. Til 3 del ind. Jot, bak, ret, venstre, op, go! Nu skal I forestille jer, nu er vagtkommandøren kommet, og vi skal til at gå mod slottet. Klokken slår nu 12 deroppe, næstkommanderende er trådt ind på plads. Formér paraden.
Det vil sige, at vi trækker vores sabel. Giv vagt! Hold! Ej! Gevær! Nej! Mars, kolonne højre. Se! Brænd! Mars! Brænd! Hej! Til højre! Ej! Ja, rette, rette, rette! Hold nu ordentlig geværbæring. Lad være med at kendre geværerne. Marcellesborg hed købmandens herregård, og Marcellesborg Slot er bygget i 1900 på samme område. Her bor den kongelige familie ofte om sommeren, og den kongelige livgarde står vagt. Når garderen nu går ud på postruten i deres blående former, som er meget flotte, især for tilskuerne, så er det kun for at se flot ud, de har faktisk også nogle reelle opgaver. Meningen med postruten det er, at de skal kontrollere, at der kommer nogen uvedkommende ind til slottet, og så standse disse personer, hvis der endelig skulle være nogen, der virker mistænksomme, og skride ind over for disse. Enten ved at henvise folk ned til sergeanten, eller ved anvendelse af magt, dog altid med den hensigt at bruge mindst mulig magt over for vedkommende. Garderen kan i sidste ende skride ind med og bruge sit gevær, det vil sige, at han kan affyre et skud. Men der er så en bestemt procedure, man skal følge, det vil sige, at man må ikke skyde direkte på manden først. Man skal råbe på manden, og så han ikke vil stoppe, så må man så afgive et varselskud først, og se, om det hjælper, og så i den sidste ende skride ind, og så skyde efter manden. Ja, det er kommandøren, der får jeg en inspektionsordre, som jeg skal ud og inspicere 2 gange i løbet af natten, inden for et bestemt tidsrum. Og da tager jeg så min natudrustning på, jeg tager min garnitionsfugle på, og den livrem og maskinpistol og radio. Og så tager jeg så en garder med rundt os. Han kommer også med ud og kigger, når vi inspicerer. Og det er rent, hvis der skulle blive en sag ud af et eller andet, en garder, som ikke gør, som man skal på sin rute, at der så er et vidne til. Det er ikke noget sikkerhedsmæssigt, men altså det er derfor. Men altså, min maskinpistol har jeg med, således at jeg også har noget. Hun er for flad! Ja. Vagt! Vagt! Ja, præsenterer! Køb! Ja, det starter om morgenen kl. 6:30, hvor vi bliver vækket af inspektionshaven her over i Aarhus. Og kl. 8, der har vi flaghejsninger ude. Der er jo forskellige ting i vores vagtudrustning, altså der skal pusses. Der er både vores sabelskede, vores sabel, messing på sablen, vores vagttaske, vores meget berømte vagttaske, som adskillige turister og folk, de tror, at det er lak, den består af, men det er altså ikke lak, det består af et meget stort lag kiwi, som man påsmører, altså starter med at blanke den af med en nylonbørste, og så begynder man at smøre kiwi med vat og vand,
således at man til sidst får sådan en meget blank overflade. Man siger, at en rigtig pæn vagttaske, den kræver cirka 40 timer meget intenst arbejde, inden at den er, som den skal være. Og altså, det er noget, som der bliver sat stor vægt på herinde, det er altså, at vagttasken, den er i orden, det er altså også kun en pyntig genstand. Det er ikke en, der bliver brugt til noget som helst, altså hverken ammunition eller noget. Den må hverken åbnes eller næsten berøres. Det kan den ikke holde til. Klokken 11:30 stiller vi herude, hvor vi skal stille til kontrol og opladning og sådan noget. Og der starter vi med at blive kontrolleret, om vores pusning er i orden, og vi er velstrøget, og stod brandvagten rundt og tager nuller med en af sig. Og derefter så bliver man ladt op uden patron i kammer og sikrer, at man har sikret sit gevær. Og derefter så deler man ind i marskolonner og gør klar til afmars. Nu når man starter her hjemmefra og skal ned på vagten, så spytter man i handskerne. Det er for, når man kommanderer, når det bliver kommanderet gevær i hvil, så er det meget glat, fordi der er træ på gevær, og så smutter de. Og der skal jo gerne være ens takt over, og så, hvis alle de har våde handsker, så får de også ved geværen. Se, lige, øj! Gevær over, øj! Vind! Marsklønne højre. Sving! Parade! Mars! Parade! Hold! Til højre ret! Sæk! Lige! Øj! Parade! Mars! Det er jo ligegodt, om det er i sol eller i regn. Det er året rundt, at vi går vagt. Og det kan jo samtidig være lidt koldt, fordi uniformen er ikke anderledes, hvad enten det er vinter eller det er sommer. Det er den samme uniform, vi bruger.
Det er noget meget tykt uldstof, så den kan ære til at være ret varm, især her om sommeren, hvor solen den står højt. Der kan der blive op til 80 grader i vores bjørn. Ja, så har vi så de 2 timer vagt, hvor man går derude. Der findes så de 3 steder, hvor man går op ved slot og egentlig ved hovedvagten. Man skal gå 10 minutter og stå 5 minutter skiftvis de 2 timer der. Og ja, der, de 10 minutter, hvor man går, der går man frem og tilbage af en vis fastlagt rute, som man laver for, at man kan kontrollere området omkring slottet. Når man går 10 minutter, så vil man gerne stå 5 minutter. Men det bliver man også træt af, så har man lyst til at gå 10 minutter igen, så de 2 timer, de forsvinder sådan set. Men man har også en del at holde øje med. Fordi der må overhovedet ikke komme nogen inden for slottets område. Det er jo sådan, at der er visse forholdsregler, vi tager, hvis at der er nogen, som trænger sig ind på det område, vi holder vagt for. Altså, hvis en person nærmer sig, så har vi jo regler om, at vi skal råbe ham an. Vi råber først, holdt, hvem det er. Og derefter, hvis personen ikke reagerer på det, så råber vi, holdt, eller jeg skyder. Og reagerer personen stadigvæk ikke, så fyrer vi et advarselsskud af i luften. Og sker det stadigvæk ikke, så må vi jo så ikke til at skyde personen i benene. Kaptajn, aftrænet vagtkommandør melder, vagten overdraget, posterne inddraget, skillekarp, skillehus efterset, alt i orden indre bemærket. Jeg har tegnet tilsvarende vagten der med dig. Vagten overtaget, posten udstillet, skillekarp og skillehus efterset, alt i orden, inden der mørke. På vores vagt, som var 24 timer nede i vagten, der har man skiftvis 2 timer vagt og 4 timer fri. Når man kommer ind fra vagten, så skal man ind og vedligeholde sine ting, så det altid ser godt ud. Og man skal have spist, og der er alle mulige andre ting. Der er alvor bag det, vi går og laver her, fordi det er slet ikke for sjov, at vi går vagt. Der hviler et stort ansvar på en garder, når han går vagt.